Mine forældre var helt vilde med design. God design. De var også arkitekter og optaget af det tidsløse, det som holder. Jeg husker tydeligt, at mine forældre kom hjem med sofaen. De så helt stolte ud, og den lyste op i hele rummet. Akkurat som nu. Jeg tror, jeg var 10-12 år, og husker tydeligt, at det var favoritpladsen, når vi skulle lege. Jeg synes, det er rigtig dejligt at tænke på, at når vi en dag skal flyve herfra, at vi efterlader noget, der holder. I mer enn 130 år har vi utviklet den aller beste ulltekstilen. Alltid, akkurat her I Lillehammer. Vår kvalitet, vårt design og fargeutvalg gjør at vi brukes av kjente møbelprodusenter over hele verden. Fordi et møbel ment for å vare.